so lang fahren. Jeg har kun én løde her. Ja, så stiller vi den her. Det er noget nemmere, fordi jeg kommer ud. Fordi jeg har arbejdet med det her. Har du nogle kommentarer, Jørgen? Nej, ikke andet. Vi kan holde godt, holde varmen. Vi ser dig, det er. Ja. Præcis. Men der er nok pølser. Og nok brød. Så det skal nok være godt, det hele. Så
på vej også. Det går ikke så langt.